Her har du en maskine til den kvalitetsbevidste familie, som vasker meget op. Maskinen ligger i den bedste energiklasse, så er det daglige forbrug vigtigt for dig, så kan den her være et godt bud på jeres nye maskine. Maskinen er en XXL-model, så den vil passe ind i dit køkken, hvis du har en bordplade i ekstra højde. Maskinen er en fuld integrerbar model, det vil sige, at du skal sætte din egen køkkenlåg på fronten af maskinen. Der følger naturligvis skabelon og beslag med. I bunden af maskinen er der et statuslys, som lyser ned på gulvet. Det giver dig en status på, hvornår den vasker op og hvornår den er færdig. Maskinen har mulighed for at blive tilsluttet varmt vand. Det kan give dig en kortere vasketid og en større besparelse på energiforbruget. Maskinen har en kapacitet på 13 kuverter. I underkurven kan du se, at der er plads til tallerkener, fade, gryder og pander. Anbring gryderne i den bagerste del for at udnytte den ekstra vaskedyse, der er i bunden af maskinen. Denne dyse er beregnet til denne type service. Derudover kan du se, at der er en bestikkurv, som du har mulighed for at placere, hvor du vil. Kurven kan med fordel stilles i den midterste del af kurven, så du sikrer det bedste opvask. Som du kan se her, er der en speciel dyse, som er beregnet til bestikkurven. I overkurven er der en mindre hylde, som du kan bruge til dine vinglas eller små skåle og køkkenredskaber. Derudover er der en lille detalje i kurven, hvor du kan lægge knive og andre redskaber. Maskinen ligger i den bedste energiklasse A++++, og du har et lavt lydniveau på kun 44 decibel. Maskinen har hele 10 programmer, så der er et program, som passer til et hvert behov. Al betjening foregår i toppen af fronten. Her finder du også et lille display, som viser vasketiden for det valgte program. Af programmer kan nævnes autoprogram, et hurtigere dagligdagsprogram, et skåneprogram til din sarte glas og et hygiejneprogram til dine sutteflasker og spækbrætter. De andre programmer kan ses i manualen, hvor hver enkelt program gennemgås. Af tilvalg har du blandt andet mulighed for at hæve temperaturen, hvis du ønsker et forbedret vaskeresultat. Derudover kan du tilvælge en længere tørrefase, så du får et bedre tørreresultat. Maskinen overholder standardmålene i bredden og dybden, men den er som nævnt tidligere en XXL-model, det vil sige, at du har mulighed for at justere den i højden fra 81 til 91 cm. Alt i alt en god holdbar maskine til den mellemstore familie. Maskinen har et lavt energiforbrug, et lavt lydniveau, så den vil være et rigtig godt valg, hvis du vasker meget op. Har du spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os.